For det første så er det jo, at vi har hverken sne eller is. Så det, at man kan komme udenfor på sådan en december-januar-dag, måske februar-dag, det er jo noget af det, som de er vores langtidsgæster er allergladest for. Og sammenholdet hernede, de kender jo hinanden, mange af dem har deres små grupper, hvor de går ud og spiser lidt sammen, eller måske mødes til lidt kaffe eller te, eller selvfølgelig ned til vores kilderdart, som jo er noget af nærmest berømt jo at være med til. Og det, at de har trygheden hernede, hører jeg fra mange af dem, at vi er her. Det danske personale er her jo i 24/7, og det betyder, at de kan altid få fat på os. Og det ved jeg både, at vores langtidsgæster er utroligt glade for, men jeg ved også, at børnene derhjemme i Danmark er rigtig glade for, at de ved, at deres for eksempel forældre, at de er et godt og et trygt sted. Og vi elsker jo, når langtidsgæsterne kommer, fordi så skal vi jo i gang med at køre sådan lidt specialture. Noget, der er helt anderledes. Noget, som vi normalvis ikke kører sådan resten af året. Det er måske at besøge et kloster, eller det er måske at komme ind på en borg, som ellers ikke er åben. Det er sådan noget, som vi glæder os til at åbne nogle porte, som ellers er lukket. Og det gør vi specielt, fordi at vores langtidsgæster jo har været her så mange gange. De fleste af dem har set alt hernede. Og så kan vi godt lide at finde et lille bitte sted, som de måske ikke har set. Så vi glæder os altid til, at de kommer.